Og velkommen til her på The Dream Letters Journal. Det er søndag den 16. oktober. Starten af min efterårsferie. Og jeg sidder her godt hen på søndag eftermiddag efter en lang weekend med masser af strik. Knitterton har kørt hele de sidste 24 timer. Og hvad så mere passende end at lige slutte søndagen af her med en optagelse herude fra det lille drivhus. Og det er jo sidst jeg snakkede og viste projekter frem, det var lige den sidste dag i august, så september er fløjet forbi, så det er vist på tide. Så velkommen her. Mit navn er Ellen Katrine Bisgaard. Og I kan finde mig på Instagram som The Dream Knitter. Og hvis I har lyst til at se de tasker, jeg nogle gange syr, det er ikke så tit, så hedder det Dream Knit Bag, også på Instagram. Og på Ravelry, der kan jeg findes som Ellen Katrine, mener jeg. Ja. Jeg lægger som regel mine projekter ind på Ravelry. Jeg får ikke skrevet så meget om dem, men nogle gange er der pindestørrelse og garntyper og den slags. Og der skriver i hvert fald altid ind, hvornår jeg starter og hvornår jeg slutter. Så der håber jeg, at I har lyst til at kigge lidt ind også. Ja. Jeg sidder jo her med en strik på livet løs kop, som jeg vandt i en giveaway på et tidspunkt hos Potterikke. Og der kan være en ordentlig skålfuld te. Og det er jo rigtig passende her. Vi er kommet til efterår. Ja. Nå. Men altså, hvis jeg lige skal vise jer, hvad jeg har strikket færdig siden sidst, eller hvad jeg har på. Altså den her, det er, hvad hedder den? Birds of a Feather. Sjæl af Andrea Mowry, som jeg strikkede tilbage i 2020. Så den har jeg bare taget på for ligesom at holde lidt på varmen herude i drivhuset. Men jeg er blevet færdig med min Paul Klee sweater, som jeg har strikket på siden starten af august, og som jeg laver en samstrik med. Dem af jer, der har lyst til at strikke med. Farverne er inspireret af et postkort af Paul Klee. Paul Klee var en kunstmaler fra Schweiz, og det har jeg snakket om i nogle af afsnittene tidligere. Så, men altså, jeg har jo strikket i en tråd supersoft. Bundfarven er den farve, der hedder Pussy Willow. Købt, eller faktisk også vundet, tror jeg nok, fra Garnpusher på et tidspunkt flere år tilbage. Og alle farverne er soft wool fra garnudsalg, også i en tråd. Og der er 20 forskellige farver her. Altså der er 10 rækker med to farver i hver. Sweateren her vejer 202 gram i alt, og der er brugt omkring 150 gram af bundfarven, og resten er så de her enkeltstående farver. Jeg rettede lidt til under ærmerne. Altså, jeg har ikke lavet den helt så dyb i ærmegabet, som den er i opskriften. Men jeg er blevet rigtig fint tilfreds med det. Altså, der er ikke alt det her stof, der hænger og sejler nede. Sådan at der er god plads. Den er godt rummelig her omkring min mave. Og rundt her. Og jeg sidder til på brystet og også på armene. Sådan at den faktisk sidder, som jeg synes er rigtig rart. Ja. Så det var mit færdige projekt. Og hvis jeg lige sådan skal sige lidt om den her samstrik. Den løber jo ind til udgangen af oktober, så man kan stadigvæk nå at være med. Hvis man smider et foto ind på hashtag Paul Klee samstrik, så er man med i konkurrencen om i en giveaway, hvor jeg trækker lod om de fotos, der, ud fra de fotos, der ligger inde på Instagram. Lige nu ligger der 71 fotos, så og der er rigtig mange totalt smukke versioner.
Så der, så det glæder jeg mig til at trække løjet derinde. Og det behøver altså ikke at være en færdig sweater, der skal være derinde. Jeg vil lige vise jer, hvad præmien er i den her giveaway. Jeg har været i gang med symaskinen og sy den her kviltede strikkepose, som er både kviltet, men også rimelig blød, så man kan stoppe den ned i sin store håndtaske eller gå med den i håndtaget, hvis man skulle have lyst til det. Og det er jo så en del af præmien. Og så kan man enten vælge et nøgle strømpegarn, ensfarvet strømpegarn, håndfarvet af Frydefuld. Hun har jo ikke, hun farver ikke garn mere, men det er hende, jeg har købt det ved. Eller et strømpegarn, rigtig smukt strømpegarn her også, der striber. Ja, meget efterårsagtigt. Det var en af de her to, man kan vælge. Og så har jeg været så heldig at få doneret nogle... Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde dem. Ja. Jeg har købt nogle strikkemarkører hos... Jeg mener, hun hedder Strikkeperlen, eller Perlestrik. Strikkeperlen hedder hun inde på Instagram. Hun laver maskemarkører af perler, blandt andet fra genbrug. Og det synes jeg simpelthen passer rigtig godt, fordi jeg syr jo mine strikketasker af stof, jeg finder i genbrug. Så det synes jeg passer rigtig godt. Og der har jeg altså købt et sæt markører og fået et andet sæt gave. Det er lidt svært at holde dem. Det er set for. Og så har jeg også fået et sæt i gave til jer. Rigtig fine i farven, som passer til taske og garn. Så i strikkeperlen, tjek hende ud. Altså det her, det er jo reklame, fordi jeg har fået et sæt i gave og fået et sæt til gave til jer. Men det sidste sæt har jeg købt selv. Så ja, så jeg kan, hun laver super fine ting. Så kig ind til hende inde på Instagram. Nå. Så der er stadigvæk chancer for at trække et lod, hvis man starter op på Paul Klee-sweateren inden udgangen her af oktober. Ja. Og jeg ved, at der er nogle af jer, der synes, det er svært at sætte de her farver sammen. Og jeg synes, det er sjovt at sidde og hygge med og lægge garner op og få farverne, ja, få dem matchet og sådan noget. Så sådan er vi jo så forskellige, men altså, jeg har i hvert fald hygget mig, mens jeg har både strikket den her, og den er fint beskrevet. Så det er en fin trøje. Den er let, tynd, så lige nu, når jeg sidder herude, der har jeg altså taget mig en langærmet t-shirt indenunder. Så vil jeg lige tage Birds of a Feather på igen, for jeg bedre kan holde varmen herude. Ja. Så. Skål i te. Ja. Det I ser her, det er altså de visne tomater, der tomatplanter, der er på vej retur. Så det var det efterårspynt, der er her i dag. Og så blæser det godt udenfor, så I kan måske også høre, det suser. Indimellem der kommer der en regnbyge, og solen skinner også. Så det er meget skiftende vejr. Men smukt, smukt efterårsvejr. Ja. Nå. Men hvad er der ellers? I september, der var der jo... den her samstrik, som Henriette fra Strik og Sludder og Dorte fra Lige en omgang mere har lavet med Grib Saksen i september. Der talte jeg om sidste gang,
Jeg sidder jo altid og hopper lidt ned og frem og tilbage, fordi jeg skal lige gribe ned her og finde, hvad jeg har med herude i drivhuset. Der talte jeg om sidste gang, at jeg skulle genopleve mit woodlark-sjæl, som jeg startede på i 2020 i en samstrik sammen med Jeanette Fruergaard, som jeg jo har en strikkepause sammen med. Og undrer jeg måske over, hvorfor vi ikke laver nogle strikkepauser sammen, men vi har en dato i kalenderen, hvor vi skal optage igen her i løbet af efteråret. Og vi har også haft sat nogle datoer, siden vi optog sidst, men det er bare blevet aflyst undervejs, simpelthen fordi, at så har der været nogle akutte ting, der lige kom lidt i vejen for, at vi kunne sidde sammen og hygge med en strikkepause. Så det er på vej. Jeg glæder mig til, at Jeanette og mig skal sidde og snakke sammen og hygge os. For vi har faktisk ikke været sammen. Ej, det passer ikke helt. Vi har vist set hinanden en enkelt gang siden sidste optagelse der, meget tidligt her i år. Så ja. Sådan kommer der jo ting ind i vejen. Men jeg har altså givet woodlark-sjælet lidt kunstig åndedræt her. Jeg nåede at komme i gang lige i slutningen af september. Så jeg har fået strikket det stykke her fra den nederste hvide prik og så ned til her. Og nu begynder den her bord med de her blade, hvis man kan kalde det. Og så er det, jeg mangler det stykke ned her. Og jeg nåede det stykke her lige fra den sidste dag i september, og så frem til, at Mystery Knit Along'en fra Steam West gik i gang. Og nu får den her så lige lov til at hvile sig lidt igen, fordi jeg kan godt mærke, at de her, hvor der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, der er 7 masker imellem hver hvid maske her. Det er ikke det, som jeg sådan lige synes er allersjovest, når der er så lange, lange tråde bagpå. Men det har været et super... Altså det har faktisk været fint at komme i gang igen. Jeg var lidt betænkt ved, om jeg kunne huske, hvad det var, jeg skulle, og hvor jeg var hen i opskriften. Men det lykkedes for mig at sidde og finde ud af. Og den strikker jeg altså i Møllers uld. Der er slammeuld, som vejer 210 meter, som løber 210 meter på 50 gram i sådan en krabrød og en helt ufarvet. Så ja, og det er en pin. Skal vi se her, hvad jeg kører på. Det kan jeg vist ikke engang se, om det er 4,5 eller 4. Det er i hvert fald en fin, det giver et fint stof. Både fast, men ikke for fast. Og så skal jeg jo så klippe op her på et tidspunkt herned i midten. Ja. Så jeg nåede lige at være med i Gribsaksen i september. Det er også noget. Ja. Nå. Jeg skal lige tænke om, den her, den var jo ret lang sidste gang. Og den blev jo færdig med et stykke ind i september. Men hvad har jeg egentlig strikket på her i september? Jeg er kommet til at lave en overspringshandling. Og det sker jo nogle gange for mig, at jeg kommer til det. Og det var en rimelig lang en af slagsen. En Halloween-sok. Tjek lige her. Ja, det var meningen, at det skulle være Halloween 2022 sokken. Og den skulle være i orange og lilla og sådan lidt farve, sådan lidt både efterårsfarve, men også sådan Halloween med lilla og lidt sådan skrækfarver, eller hvad man skal kalde det. Altså sådan ikke så nydelig og poleret, men Halloween-ish. Ja. Og det er den i hvert fald blevet. Og det skulle bare være en almindelig strømpe. Og jeg havde jo fundet nøgler med rester, altså de her små nøgler frem i alle mulige farver. Jeg synes, der var orange, lilla og diverse sådan farver, som kunne passe ind i et Halloween-tema. Så
fundet frem. Og I kan se her, den her den er stadigvæk fyldt, selvom strømpen blev så lang. Så ja, det var egentlig det, der gjorde det. At det var lidt sjovt at blive ved med at bare at strikke, hvad hedder de, strikke seks pinde af en ny farve, og seks pinde af en ny farve, og seks pinde af en ny farve. Ja, og så har jeg, så tænker jeg nok, at den er alt for smal til at nå rundt om dit ben. Men jeg har altså prøvet den, jeg har taget ud op ved lægen, og så har jeg gået over på en tykkere pind. Altså normalt så strikker jeg typisk mine strømper på pind 2,5, og strikker, slår op hernede i tøven med et 8-tals opslag, og bare strikker tuben op, og så går ind og sætter bundehælen i bagefter, der hvor min hæl skal være. Og det har jeg også gjort den her gang. Men ikke helt bagefter, fordi at jeg ville egentlig gerne kunne prøve den på undervejs, så jeg strikkede hælen, da jeg var kommet sådan et stykke herop. Simpelthen for at kunne prøve den på, for at få den til at passe op af lægen og op over knæet. Og så sådan at ribben her, den kommer til at sidde som sådan en gammeldags, nærmest, det bliver så nærmest en høj benvarmer. Og det øverste stykke her, der er jeg gået over på pin 3, simpelthen for at lave stoffet mere eftergivende. Ja. Altså sådan her, hvis I kan forestille jer. Der kan jeg altså godt lige gå et knæ og starte den på et lår ned her. Så den sidder rigtig fint. Og hvad skal jeg bruge dem til? Jamen altså, jeg kan godt lide at tage lange strømper på om morgenen, hvis jeg sidder i mit nattøj og sidder ude i stuen ved mit bord og strikker og ser noget iPad. Og så kan jeg lige trække de her lange strømper på, og så kan jeg jo blive siddende i mit nattøj. Så behøver jeg ikke at tage mit almindelige tøj på sådan de første par timer. Så det tænker jeg faktisk, at det er planen med det her. Og nummer to er godt i gang. Nu skal jeg se her. Jeg kan lige vise jer. Hvis jeg tager nummer to på en sokkeblokker. Her ved nummer to, der har jeg også klippet hul til hæl og startet med at strikke. Det er jo sådan, at jeg sætter en maskemarkør ind 18,5 cm fra min tå og samler halvdelen af mine masker op, og det svarer i mit tilfælde her til 28. Altså jeg samler 28 op rundt her, og så tager jeg og går og springer en pind over, en række over, og så samler jeg 28 masker op igen. Og så klipper jeg den der midterrække, og så piller jeg op ud til siden, og så kan jeg strikke rundt, ligesom hvis jeg skulle strikke en tå. Så det er det, der kommer til at foregå her. Ja. Og nu kan jeg jo prøve den på, og jeg er lige gået over på en tykkere pind heroppe. Igen der kører jeg 6 pinde, 6 omgange med samme farve. Og jeg skeler til, hvad for nogle farver jeg har brugt over i den anden. Det bliver selvfølgelig ikke helt ens, fordi at farveforløbene i garnerne er varieret. Men det kommer til at matche rigtig fint, tænker jeg. Så det glæder jeg mig til, at den også bliver færdig. Det er jo, altså det her med Halloween-sokker, det kom jeg faktisk, da jeg gik i gang med dem i starten af september, der sad jeg og tænkte tilbage på, at nu er det, jeg har strikket et par Halloween-sokker i 2019, de så sådan her ud, og i 2020, tror jeg, det var de her. I kan se, de er stoppet og har været brugt rigtig meget. Dem har jeg repareret på. De er sådan lidt det samme. Og i 2021, der lavede jeg de her. Som
Den ser sådan her ud. Ja. Så de her, det er jo også for mig Halloween. Jeg tror, det er den model, der hedder Broken Siege Stitch. Hvor at det er en pind med det farvede garn, og en pind med det hvide, det lyse garn. Og når man så løfter den op, så giver det her Broken Siege Stitch. Ja. Men der i 19 og 20, der lavede jeg sådan... Nej, det må være 18, 19, og så de her fra 20. Fordi de var en del af... Jeg tror, jeg så dem hos Gias båd, der i hendes sokkestamstrik i 20. Og så er de her mine Halloween-strømper fra 21. Så det er simpelthen femte år i træk, jeg laver her Halloween-strømmer. Og tilbage i 1920 stykker, der lavede jeg også sådan en samstrik med Halloween-sokker på min Instagram-profil, Dreamknitbag, hvor jeg trak løjet om en taske, efterårsfarvet taske, jeg havde syet med Dreamknitbag. Og der det ville jeg rigtig gerne lave i år igen, men jeg har ikke selv været i syhjørnet med efterårsfarvede tasker. Så der har jeg fundet den her fine model, som jeg har købt af en dame, der hedder Emma. Emma Skovly Ås. Og så det bliver simpelthen præmien i dette års Halloween samstrik hos mig. Emma syr, som I kan se, broderier, hun finder i genbrug. Og jeg har mødt hende på Webstrik Festival hos Webstrikkerne, som jeg jo har været til, siden jeg snakkede med jer sidst. Det var vi første weekend i oktober. Og der solgte hun rigtig fine tasker, og så tænkte jeg, nej, nu køber jeg en og støtter hendes taskesalg, og så bruger jeg den til Halloween giveawayen her, samstrikken. Og jeg synes simpelthen, at den er super fin. Rigtig efterårsfarvet. Meget smuk taske. Og hendes håndværk, hun er oprindelig uddannet skrædder, har hun fortalt mig. Jeg kan ikke finde hende på Instagram. Jeg ved faktisk ikke, hvad hun hedder der. Men Emma Skovly Ås er den fine designer bag den her taske her. Og jeg har selv købt den, så det er ikke, det er ikke en donation til podcasten eller noget. Så, men for at være med i den her giveaway i år, så skal man på Instagram lægge et billede op af de strømper, man er i gang med at strikke, som man synes er lidt efterårsagtige, halloweenagtige, og bruge det hashtag, der hedder Dreamknit Halloween 2022 eller Halloween Socks 2022. Så trækker jeg lod der den sidste dag i oktober om aftenen kl. 21, der trækker jeg lod om de fotos, der ligger derinde. Og så vil jeg bruge lejligheden til at sige, altså det er jo oktober, og Strik og Romantik og Malene fra Strik og Musik, de kører sådan et tema, der hedder Strik Halloween Strømper. Og der kan I jo dobbeltdøbe i begge de her... bruge de samme strømper begge steder. Så det er altså ikke fordi, at jeg vil sidde og kopiere Strik og Romantik og Strik og Musik, men jeg har bare... jeg fortsætter jo egentlig bare med det, jeg startede tilbage i under Dreamknitbag med at strik de her Halloween-strømper. Ja. Så det håber jeg, at I synes er lidt sjovt stadigvæk. Og man kan jo, jeg synes faktisk, I skal gå ind på Strik og Romantik og se hendes vlog her i oktober. Hun lægger et afsnit op hver dag, hvor hun snakker om strømmestrik. Og der er rigtig mange gode fif. Og det er, man kan høre om, hvordan hun er
begyndt at strikke strømper. Hun har været på kursus ved Charlotte K., ligesom jeg også har været for nogle år tilbage. Og ja, så det giver rigtig mange gode oplevelser, det her strømpestrik. Så jeg håber, I vil være med til det også. Ja, altså, ikke fordi jeg er bange for, at I skulle løbe tør for idéer til, hvad man kan strikke. Det tror jeg, det er sjældent, det sker. Ja, nå. Men, ja, hvad kan man ellers, det her, det er jo sådan meget Halloween-farver. Så jeg har simpelthen været nødt til også at slå op til, nu skal vi se her, et andet par strømper. De bor hernede ved den her fugl, som jo egentlig er lidt en julefugl, synes jeg. Jeg har været ved at sy nogle julestrømpeposer. Jeg har fået en bestilling på nogle poser, som en håndfarver skal bruge til nogle julekalendere. Og så er der nogen, der har henvendt sig med noget julebingo-halløje, der også gerne vil aftage et par poser. Så der er lidt gang i min symaskine, men det ikke er det vilde, fordi at tiden den... livet med store teenagebørn, der skal til forskellige ting, og ja, meget forskelligt. Det tager lidt tid, så det ender altså ofte med, at jeg ikke får sat mig ind ved symaskinen i år. Det kommer nok tilbage. Jeg har i hvert fald stof nok på reolerne at arbejde med. Jeg kan se der, at vores kat meget gerne vil ind af havedøren. Jeg håber, der kommer en pige og lukker den ind lige om lidt. Ellers må I jo... Ja, det... Altså, solen skinner, det regner ikke på den, og der er overdækket, og der er steder, den kan lægge sig udenfor, så det går nok. Så, nå, jeg blev afledt. Nå. Det her garn... Prøv lige at se. Det er simpelthen smukt. Virkelig efterår. Det har jeg købt ved Lone Kardov. Hun hedder på Instagram... Lone Kardov Design. Hun sælger håndfarvet garn. Og hende var jeg roomie med på strikkefestivalen i Svendborg. Og jeg var faktisk også havde Helle Pagter som roomie, og så Grete Klover. Så vi havde det vildt hyggeligt. Og igen i år måtte jeg op i overkøjen, og det måtte Helle Pagter også. Så, men det klarer vi nok. Det... Vi har valgt at dele værelse, simpelthen fordi, at vi synes, det er meget hyggeligt at få snakket lidt om strik, også udover, når man er sammen med en hel masse mennesker. De her webstrikker er jo nogen, jeg har været medlem af siden 2006 eller 2007, tror jeg det var, at jeg meldte mig ind. Og første gang, jeg var med til sådan en webstrikfestival, det var i 2007. Og det er fornøjeligt at mødes en gang om året og snakke med de samme strikkevensker, som man har fulgtes ad med. Og nogen bliver til venskaber, og andre bekendtskaber. Og nogen ser jeg flere gange om året, og andre er det kun en gang om året. Og man kan, det er en gruppe inde på Facebook, som man kan blive medlem af. Man skal bare anmode, man skal være venner med en af dem, der er venner, sådan at man kan blive inviteret ind i gruppen. Men der er ingen regler for, hvem der må være med. Så, og der, hvor der er mest gang i gruppen, det er omkring den her strikkefestival, som det er frivillige, der arrangerer en gang om året. Der er altid folk, der har overskydende garner med, eller har noget garn til salg. Og det havde Lone så i år. Så ja. Og det kommer altså ind i en vanillasok her, hvor jeg er på hver... Jeg tror, det var femte pind, der laver jeg lige sådan lidt brange mønster, der hopper lidt. For lige at give det lidt mere spil. Ikke fordi det faktisk behøver det, men man kan se farverne lidt anderledes, når det kommer op med lidt struktur. Og så sammen med har jeg så den her, som er en plantefarvet strømpegarn, som jeg engang har købt ved Rebecca fra Bebakræa. Så de bor altså hernede ved den her fine fugl. Og det tror jeg bliver min julepose. Så når jeg er færdig med efterårsfarverne, så går det over i noget julestrømpestrik, som jeg også hygger med nogle gange.
Ja. Nå. Det var en hel del om strømper. Og så lidt om et sjal. Så kan vi jo hoppe over i noget mere sjal. Fordi... Og nu må I... Dem af jer, der ikke har lyst til at se spoiler om Astine West sjalet, Mystery Nella Long, I skal lige kigge væk lidt. Fordi jeg kommer til at snakke lidt om, hvad jeg strikker i den her Mystery Nella Long med Astine West. Hans sjal i år hedder jo noget med Twist and Turn. Nu viser jeg altså mit første del frem her. Og jeg strikker i en sådan en grøn. Grunden til, at jeg valgte den her grønne, er fordi, at jeg har et par grønne bukser, faktisk lige i den her farve, som, når jeg har dem på, så synes jeg, at jeg mangler noget sjal af de sjaler, jeg har. Altså, jeg har jo sådan noget lyserødt og nogle blå og noget forskelligt. Men jeg kunne godt tænke mig noget, der matchede. Så det er blevet det. Sammen med den her, hvor der faktisk er lidt grønt nogle steder. Altså ikke så grønt som det over i det andet. Men der er nogle spækkels. Jeg ved ikke, om man kan se det. Som er lidt i familie med det grønne. Måske. Ja. Og det er jo så her i klue 1, der har man de to farver. Og når man så kommer til klue 2, der skal man så have en farve mere ind med. Og det bliver den her helt gennemfarvede, brune, lækre brune farve. Jeg tror, det bliver fint sammen. Men jeg må da indrømme, at... Altså, jamen, måske er det bare altid meget arbejde i Astine West sjaler. Altså sidste år strikkede jeg jo et helt, og det tog mig ind til udgangen af november. Og der har været nogle år tidligere, hvor jeg er gået i gang med dem, og jeg har dem liggende som ufor, fordi jeg ikke er blevet færdig. Men jeg synes, det her klue 1, det er rimelig omfattende. Det er ikke svært. Man skal bare lukke af og samle masker op og sådan noget, og lave de her zigzagger. Og så i klue 2, der kommer der så nærmest nogle vinger på og noget snoning, og det hedder twist. Nu skal jeg se her. Twist and turn, så der bliver også nok også noget med venderækker. Altså min holdning til de her Astine West sjaler, hvor man ikke kender, hvad det er, der skal foregå, det er lidt, jamen hvis jeg vælger garn, som jeg godt kan lide farverne sammen med, altså sammensat farverne, altså, så er jeg ret sikker på, at det bliver et sjal, jeg kommer til at bruge. Men jeg kan godt sådan få det lidt, hold da op, det er da nogle ordentlige, lidt bastante snoninger, de her, hvor man skal flette noget og sådan noget. Og det jeg kan også se over på klue 2, at det kommer til at se sjovt ud, og jeg bliver også udfordret strikkemæssigt. Ikke kun på tiden, men også på teknikker nogle gange. Altså, så man lærer helt sikkert noget af det. Og, men altså, det endelige resultat, det er jeg sikker på, at det skal jeg nok få brugt, fordi at, altså, jeg bruger jo mine tørklæder, sådan, hvor jeg bare binder dem rundt om på den her måde, og det bliver jo ikke tykkere, end at det kan man også med det her. Uden på min vinterjakke og sådan noget. Altså det, så jeg skal sagtens få det brugt. Det er ikke sådan, jeg synes, det er grimt. Men jeg kan godt blive i tvivl om ikke jeg kunne have fået et lige så fint sjal med de her farver i et andet sjal, altså så det kunne matche de der grønne bukser, som jeg synes, det skal matche. Og det har jeg da gået og spekuleret lidt på, og de sidste par dage har det også ligget sådan lidt over en bunke, og jeg havde tabt et par masker, som jeg nu har fået samlet op. Og jeg har sådan tænkt lidt, er det nu det, jeg har lyst til? Og så har jeg, ja, men altså, det har, så har jeg strikket på noget andet i stedet for. Og faktisk slået op til en lille ting mere. Ja. Den her. Altså. Jeg
har nogle, sådan nogle håndledsvarmer, korte vanter uden fingre, som jeg bruger om morgenen, når jeg kører bil, og jeg kommer også til at bruge dem, når jeg sidder inde på arbejde, og sikkert også herhjemme her i løbet af vinteren. Det er rart at være klædt godt på. Altså, jeg bruger altid tørklæde, når jeg sidder indendørs. Og dem her, de er tykke og lækre. Og jeg synes faktisk, de er super fine med den her rib, som gør, at pasformen bliver god og en fin tommeltot. Opskriften er af Tin Can Knits. Den hedder Maze, og den er gratis. Og den er fra helt lille af og op til voksen. Og der er også vanter i samme opskrift. Så den kan findes inde på Ravelry. Maze hedder den. Jeg strikker den faktisk igen i det grønne garn, som går i sjalet. Fordi at jeg synes egentlig, altså jeg har en hel del af det. Det er en cotton wool fra garnudsalg fra en kone fra nogle år tilbage. Så ja, fik jeg egentlig sagt, hvor det hvide til sjalet var fra. Det er fra Ulende Lykkepiller. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, eller kan jeg? Altså den her. Det tror jeg ikke, jeg fik fortalt. Den hedder De Underspillede nummer 1. Ja. Så. Yes. Men den her skulle altså i et par små håndledsvarmer også. Og der har jeg jeg er kommet så langt, at jeg har lavet ribben på nummer 2. Så det er sådan set det, jeg har lavet arbejdet mest med her i weekenden, hvor der har været 9 ton. Og det handler jo om, at jeg synes, at det der Steam West-sjæl, det lige skulle have en lille tænkepause. Jeg strikker på pin 3,5 på de her kronedyr knogle jordspæb, eller kronedyrspinde, købt ved G. Uld en gang for mange år siden, ude i ved Annette Danielsens strik i Tøjbjerg. Der havde de en stand en gang, lang tid før corona, hvor jeg købte ingen garn, men jeg købte til gengæld de her luksuspinde. Så, og de er super lækre til sådan nogle små ting. Det andet, altså, kan jeg godt se, at det er ikke den her. Men jeg strikker altså med 2 tråde. Det andet, jeg strikker sammen med, det er sådan en her. Faktisk et garn, jeg selv har farvet en gang, jeg var på et farvekursus. Jeg tror tilbage i 2018 eller sådan noget, var jeg på et farvekursus med syrefarver. Og jeg synes, den er sådan meget, den er i hvert fald meget efterårsagtig. Og sammen med den grønne grønne, der synes jeg egentlig, at de her forskellige spækkels og farver kommer til at træde fint frem. Der er sådan et spil. Måske kan man indvendigt her. Der kan man faktisk se det lidt mere måske. Ja. Men jeg altså det er jo et par rigtig lækre efterårshandsker farver med sæt. Så der er rigeligt her. Måske skal det blive til en hue, og jeg har også tit gået og tænkt på, at jeg skulle gøre et eller andet i en bluse med det her. Der er jo både bordeaux og okker og turkis og hvad hedder sådan noget petroleumsfarve. Ja. Brun. Meget, meget efterårsagtigt. Men jeg synes egentlig, at her sammen med den grønne der kommer det til at det lever ret godt sammen med det. Ja. Det er de projekter, jeg har taget med herud i drivhuset i dag. Jeg har gået det lidt hurtigt igennem. Måske har det været lidt for jarvet, det håber jeg ikke. Jeg synes,
Jeg håber, I synes, det er hyggeligt lige at se, hvad jeg har lavet siden sidst. Lige her om lidt skal jeg er begyndt at gå på sådan noget stille yoga-kursus her om søndagen. Det starter kl. 17, så der skal jeg lige nå at klæde om og ind til det her til kl. 17. Så det er derfor, jeg ikke lige har så meget ro lige til at blive siddende og strikke lidt og hygge herude i drivhuset. Men jeg håber, at I får en fortsat dejlig søndag. Vores program her i efterårsferien bliver noget med en lille ferietur til København. Os alle fire. Lidt hotel og lidt god mad og shopping og rundt og se nogle seværdigheder og sådan noget. Så ja, hvis I har noget særligt, I synes, vi skal se i København, som ikke er strikkerelateret, fordi at min familie gider ikke at med ind og se på garn, så sig bare til. Jeg kommer jo derover af og til med arbejde, men det er jo ikke det samme som at være turist. Og så har jeg jo også en fortid, hvor jeg har boet i København i en 10 år inde i byen. Så indimellem så er det bare dejligt at gå rundt og se på steder, hvor jeg har været, da jeg cyklede rundt sammen med mine veninder, da jeg var i 20'erne. Så ja, det skal nok blive en dejlig tur. Jeg håber på lidt tørvejr, og vi skal måske også op på bakken og sådan noget. Så nå, nu kan jeg se, at katten bliver mega utålmodig her udenfor. Jeg vil sige tak for i dag, og have et dejligt efterår. Vi ses og strikkes ved. Kan I have det godt derude?